Join the match. Kom så. The walker is exposed. Focus all firepower on it. Uplink activated. Watch for Imperial counterattack. Defend that uplink station or else the Y-Wings can't provide cover. Before it opens fire on the main power generator. Yeah, chuck this game is not quite awesome. Get a little bit of spoils for you.
døde. Jeg dræbte 0. Han blev skudt 7 gange. Hej Tobias, 876. Halløj. Velkommen til. Prøv at skulle lige spille et Star Wars Battlefront. Og nu skal jeg så angribe, eller hvad? Ja, jeg skal. Our walker. Omega Leader, please advise regarding TIE support. Omega 2, responding. Their shut down air cover. Without it, they cannot target our walkers. Okay. Thank you.
Rebel Y-Wing is locked onto our AT-AT. Come on.
Y-Wings needed operational in order to provide air. Our walker will remain unprotected for a short time. Protect our walker. Det koster, Christian. Det er gratis. Det er sådan en beta. Men det er fedt, ikke? Det er fedt.
det er bare at gå ind på EA Sports og sådan noget på beta'en her. Yes, helt vildt. Jeg glæder mig virkelig. Jeg har købt det. Jeg har købt det, til det udkommer, den når fanden er det udkommer. Det står lige med. Vi er blevet nummer 8. Sådan. Yeehaw. Yeehaw. Jeg er klokken med det her. Vi skal snart til at lave mad. Så jeg starter med, jeg stopper lige lidt, når jeg lige har fået level up. Men Christian Klin, du er velkommen til at trykke follow. Fordi så næste gang jeg går online, det gør jeg snart, for det er jo ferie nu. Så kan du følge med. Hvad fik vi her? Rank 4. Thanks for playing the beta of Star Wars Battlefront. Så her der står, hvorfor en side du skal gå ind på. Nej, det er ikke over Steam. Det er over, hvad det hedder, O-Rig. Er det O-Ring? Ej, det er sjovt. Ej, det er så gerne en diamant. Ej, det er sjovt. Det må vi så tage. Jeg tror, den er bedre. En anden blaster. Så det er bare, vi skal have den der. Awesome. Not enough credits. Hey. Skal jeg købe den jo? Har follow. Tak, Christian. Tak skal du have, du. Har du det? Da. Den der, jeg ved ikke, den der. Nå. Det er den, vi skal have. Match startet. Så jeg tror simpelthen, at jeg vil sige tak fordi I så med. Nu vil jeg gå ned og lave noget aftensmad, og så går jeg online igen i meget snart. Hold øje. Kan I have det godt? Hej.